Wait for it, wait for it, wait and boom. Men hopper vi ud? Nej. Så vil du sige wait for it, jeg var sådan, kommer vi ud? Der er fucking mange tilbage, dude, mand. Dude. Hop ud. Hop ud nu, vi er nødt til det. Hvorhen? Dernede. Bare hold lige ned. Jeg var måske mega skrald loot, men... Ho, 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 ho. 3 hus. I am so happy. Oh my god, der er nogle andre, dude. Oh my god. Oh my god. Find Der er et et- andet sted. Ja, okay, nej, vi Der må er tage en det. hytte over ved mig. Oh my... Han går direkte ind i det store hus, dude. We are so dead. Det er bare prøv at stikke af. Bare løb, bare løb, bare løb, bare løb. Helt seriøst, bare løb. Jeg synes, jeg prøver at nakke ham. Høst, der er en revolt, der er en pistol her. Jeg prøver at tage det her hus over til højre. Lige sådan er der. Jeg kæmper Wow. udenfor. Jeg kæmper udenfor, og vender cirka mod. God taktik, my man. I am your man indeed, bro. Jeg har ikke rigtig fundet nogen gun. Har du? Nej, Har du fandt en revolver, gjorde det? jeg har fundet en. Jeg kan se en. I cannot see anyone. Jeg er bagfra ham, jeg er bagfra ham. Jeg har ikke nogen gun, dude. Jeg er over ved dig. Jeg er lige bag dig. Der er en derovre. Dude. Jeg så ham lige før han løb derover. Han er inde i det der hus med kors. Han kommer ud nu. Sagde du lige det der var et kors? Oh my god. Kors, I don't know. Du skulle forestille dig at være kristen. I just pretend to get all the gifts. XD. Har de været inde i det der hus det der? Det røde. Ja. Tror jeg. Ja, det Jeg har har de. set- Det har jeg har de. Det har de. legit Det ikke har nogen de. gun. Det har de. Hvad fuck gør vi, dude? Du er den eneste, der har noget. Jeg har en revolver. Bliv her. Bare gem dig. Bare læg dig ned og sådan noget. Overvej bare gå ind i huset og håbe på det bedste. Nej, der er en der huset lige foran mig. Jeg så, der er en der lige Hvad der. vil du råbe? Gå ind til røde, hvis der er. Jeg lister bare rundt, okay? Tag en pistol, hvis du ser en. Det er det, jeg prøver, men... Der er læst en rundt ind i det grå hus. Er der? Ja, der er læst en rundt derinde. I mit? Nej, det grå hus. Der er læst rundt der. Han lukker døren der. Ind i det grå hus. Han lukker lige døren. Ah, Nu går han op nogle på, gode. der går en rundt ind i det grå hus. Han lister rundt derinde lige nu. Og han går op på en etage, tror jeg. Prøv bare at finde en fucking pistol. Han går ud nu. De kommer begge to ud nu. Jeg har ikke nogen gun, dude. Du må flække dem alene. Ramte en af dem. Den anden løb rundt om. Ramte en af dem, dude. En af dem er ramt. Ja. 2 gange faktisk. Hvordan fuck skal jeg komme ud herfra nu, dude? Er jeg ikke sådan trapped? En af dem er nede. Den anden er ramt. De er begge to døde. Oh my god, du er sindssyg! Oh my god. Hvor døde ham den anden hen, dude? Han er... De herovre. Jeg har ikke flere Begge- skud, dude. Det var min sidste skud, jeg dræbte ham med. Lol. Du fucking havde en fucking pistol. Jeg tager...